Så smager vi nu. Så tager vi en. Kom så. Satan, nu står I under, så med bolden af ham. Så er det fokus. Kom nu, Sjunke. Sjunke, det er fokus. Run away, little girl. Run away. Røg pølen. I vant til han er kastet. Ah, 20 sekunder. Løb ud på det sort og vent på fokus lightning, ja. Og inden I samles. Beware. Sådan, træk ham ind, ja, og så tranquilities op. Rigtig godt gået. Super duper. Over i kølen. Ind i pølen. Kom så. Ikke træk den igennem rated, det var Richard, hvis det er. Ja, den blev dyr, den der. Ellers lige nogle af jer flytter, hvis der især en, der kommer. Den var sgu ikke dyr. Jeg fik den der indenom og udenom. Ja, men jeg vil fandme tro, Men at alle, der jeg står inden for 5 snakker du yarder, om? de tager skade af den. Jeg er klar til at samles. Ja, løb for helvede, det var mig, der lige sad og sov. Beware. Ja, man skal op i ting selv jo. Men samles. Jamen, det var fordi, jeg lige var fokus på den der kom ind igennem før. Ud på jeres range radars. Prøv jer. Kom med et himler få her, mens vi venter. Ja, selvfølgelig. Sjunke. Den er lige poppet. Der kommer pøl. Det er min, undskyld. Jeg blev stundet. Du kan ikke komme væk. Har I dress? Ja, du skal Ja, få men jeg har mellem ikke søjlerne. set. Ja, men jeg ved det godt. Jeg har ikke gjort mig opmærksom på, hvor jeg stod inde henne. Kan jeg få buff? Tag ham op, hvis I kan. Ja, jeg er kommet op. Ja, okay. Kan I buff? Ui derovre med en fokus. 15 sekunder til lightning storm. Ind i midten. Beware. Pas på ikke at stå i. Kig på jeres debuff. Pacer står i den. Targo står i den.
Kom nu, gutter. Det er godt det der indtil nu. Spred jer! Væk! Væk! Husk, at du kan lande det sted, så flyt det væk foran tanken. Yep. Pas på ind i midten, tanks. Selfie, hvis I kan. Så fokus. Og der er pøl. Run away, little girl. Run away. Kom lige væk, kom nu. Væk, væk. Løb væk, Væk, løb væk. Kom så. Lightning Storm om... Hvad? Lightning Storm om 1 Ja, sekund. den er nede. Fandme godt. Beware. Yes. Sådan, mand! Dejligt. Fuck, Cool. hvor godt. Super. Kanon, gutter. Kraftedeme godt heal, venner.